Hej, velkommen til endnu en udgave af Flemmings Lækkerier. I dag, i morgen, der skal det handle om pizza. Og derfor er jeg begyndt i dag. Fordi man skal begynde dagen før for at få de rigtig lækre pizzaer. Og det er simpelthen fordi dejen den skal stå og koldhæve. Det der ligesom er det bærende element, det er at bruge den rigtige type mel. Og der bruger vi Tipo 00 hvedemel og Durum Semolina mel. Og Tipo 00 det er simpelthen bare en maletype, altså en måde at male melen på. Og det italienske, der betyder det bare type 00. Og det er fordi det er sådan helt finmalet, lækkert hvedemel. Det har et højt proteinindhold. Og det gør simpelthen, at den bliver så elastisk dejen, og derfor også nem at forme på bordet. Men det kan vi se meget mere til i morgen. Så er der durummel i for smagen og farven og lidt af det hele, og sprødheden ikke mindst. Og så er der masser af olivenolie i den her dej. Så er der salt og sukker. I kan læse sådan alt, hvad der er i. Det kan I læse i kommentarfeltet lige nedenunder under videoen. Men der er også 15 gram bageenzymer i. Og det er for lige at give det sidste opbaning, altså at der kommer lidt lufthuller i dejen ude i kanten og sådan noget, det kan vi godt lide. Så jeg har blandet alle de tørre ting i æltekarret hårde, og så har jeg de her 10 gram gær, som jeg smuldrer ud i iskoldt vand, 4 dl iskoldt vand. Så bliver det rørt ud. Og det første jeg putter i her, det er altså vand og gær. Der kommer i til ligesom at samle dejen. Og når jeg siger det første, så er det fordi, der er faktisk 60 gram olivenolie. Det er temmelig meget olivenolie, der skal i. Jeg kan ikke vippe den, så vælter det ud på bordet. Men det er i den her lille skål. Nu starter jeg lige med at ælte det her sammen, og det larmer jo som bekendt en lille smule. Og det, der går ud på her, det er simpelthen at få samlet alle de tørre ting, at de ligesom, at det begynder at ligne en dej lidt. Som I kan se der, nu har den samlet sig, og så skal vi have hældt olien i. Så jeg har mit olivenolie her. Det skal være koldpresset, fuldfed, lækker olivenolie. Den her er vist den der faktisk fra brusen. Men nu hælder vi den stille og roligt ned i pizzadejen her. Og nu kommer simpelthen den der fantastiske, jeg elsker den duft, fantastiske duft af lækker olivenolie. Og nu skal det så røres godt sammen, og der skal faktisk noget tempo på. Det kommer til at larme lidt mere, end det har gjort indtil nu, så nu får den fuld smæk. Og det er vigtigt her at passe på, at det ikke bliver for varmt, og det kan man sådan hele tiden mærke her på. Så kan man, hvis det bliver for varmt, smide en enkelt isterning i, så lige holder temperaturen nede på dejen. Den vil jo bare smelte med ind i dejen. Men det er meget koldt nu, så det går fint. Nu er dejen rigtig godt æltet. Og vi skal have lavet den her berømte glutentest. En lille smule grødet endnu, så den får lige lidt mere. Og imens den kører, så tager jeg lige og smører skålen her med olivenolie. Og så lige om lidt, så laver vi sådan den endelige glutentest. Og så skulle den gerne være blevet elastisk og lækker. Og hvorfor smører han nu låget? Jamen det er jo selvfølgelig, fordi hvis dejen hæver op og rammer låget, så er jeg sikker på, at det også slipper låget igen. Så lad os prøve at lave en glutentest mere og se om den nu er ved at være der. Ja, vi er i hvert fald tæt på, men den får lige lidt mere. Nu har den kørt lidt længere, og nu er vi klar til at prøve at lave glutentesten igen. Og den skulle meget gerne nu være sådan rigtig lækker elastisk. Lad os prøve at se, om det er rigtigt. Man kan faktisk allerede se det her. Den er blevet elastisk, og ligesom den er tråde, det er perfekt.
Det er en temmelig fugtig dej, og det er jo noget, der går over i løbet af natten i køleskabet. I hvert fald fugtigheden her, men elasticiteten skulle den gerne beholde. Elasticiteten. Jeg ved ikke, om det var rigtigt sagt. Det er svært at sige. Sådan. Normalt ville jeg jo, når jeg skulle stille en dej til koldhævning, så ville jeg jo gøre det, at jeg lavede sådan en opspændt kugle. Men det er altså ikke rigtig muligt med den her meget fugtige dej, så den kommer her ned i skålen. Splat, siger det så. Og her har vi så et stykke lækker dej, der glider rundt i olivenolie. Og ja, kan du så lægge det ordentligt. Nu kommer den på overnatning i køleskabet, og det håber jeg da, at den vil nyde. For i morgen, der skal vi lave pizza. Så er vi tilbage. Det er blevet i morgen. Altså i dag er blevet i morgen, fordi vi lavede det her i går. Tror jeg. Her i, der har vi den her lækre dej, der nu er forhævet. Og ligger i masser af olie. Vi skal have den vejet. Og delt op i 8 klumper. Så jeg nulstiller lige vægten på skålen. Sådan. Og den siger 11,94, så det skal jeg have delt op i 8 stykker, altså 11,94. Splat. Det bliver 149,5. Så nu tager vi lige og vejer stykker af i 149,5. Det kan godt være, det var lige rigelig olie jeg smurt med i går, men sådan er det. Bum. Her har vi forhåbentlig 2, 4, 6, 8 stykker, hvis ellers der er regnet rigtigt. Og se, det der så er humlen i det her, det er, at de skal formes til kugler, der så bliver lagt på køl igen. Men så er de meget nemmere at tage, når jeg skal i gang med at lave pizza. Og der er godt nok stadigvæk lige et par timer til. Og det, der er godt ved duromælen, det er, at den er god til at suge væske ud og dermed lave en sprød skorpe. Og der er jo ikke noget bedre end en pizza, hvor bunden er sprød, og så er der stadigvæk lidt dej indeni, der er rigtig lækkert. Det ved jeg ikke, om der er noget bedre, men jeg synes i hvert fald, det er godt. Sådan. Her har vi altså 8 kugler, som nu er sådan stort set lige store. Og det skal jo så om et par timer sådan rulles, bankes og trækkes helt fladt ud. Så det bliver en meget, meget tynd dej. Det er det, der laver sådan en ægte italiensk pizza. I hvert fald her i huset. Men vi er tilbage, når vi skal til at grille pizza. Så er vi klar til at lave pizza. Jeg har allerede lavet en, og det er fordi den første bliver som regel dårlig. Det blev den ikke, så nu er det nok nummer 2, der er den dårlige. Sådan er det jo. Men man trykker dem simpelthen ud i duromel her. Og det er fordi duromel, som sagt, er godt til at suge væsken ud af dejen. Og det gør, at det bliver helt vildt sprødt lige der, hvor der har været duromel. Så det her, det er ren duromel, den bliver formet i. Og den side, der vender nedad, altså nedad mod den sten, det skal bages på, der skal der masser af duromel på. Og når man laver pizza, så handler det om modsat dem, der skal spise den, at den skal blive så tynd som muligt. Eller noget. Og nu kan jeg se her, at den hænger lidt ved i bordpladen. Så er det op og mere mel på. Og ned igen. Så kan man sådan lige trække og forme. Det er en meget elastisk dej, og det er den der Tipo 00-mel, der gør det. Sådan. Lige være sikker på, at det ikke hænger ved. Nu laver vi en med, man skal altid først putte tomat på, men den her får tomat, ost, tun, skinke og løg, så kører det. Ost,
helst ikke for meget uden over det område, der er lavet her, fordi så brænder det bare af. Tun. Det lægger vi sådan på i klatter. Men altså, man kan jo putte på lige hvad pokker man vil. Det her er bare familiens yndlingspizza. Eller en af dem. Skinke. Det brækker man også i stykker. Der er også nogen, der lægger hele stykker skinke på, men jeg kan godt lide, at man ligesom kan se det hele og fornemme, hvad det er, man skal spise. Og løg. Kan det godt være, at I siger, at det er løgn, hvorfor putter han så meget på? Men ja, det gør han, fordi det kan han godt lide. Man fiser bedre af det, og det er bare et faktum. Så har jeg lige nogle fingre, der skal skylles. Så tager vi spaden. Ikke den, du bruger ude i haven, men den, du bruger til pizza. Og så skal man sådan arbejde den ind på. Den skal simpelthen glide ind på den her spade. For har du problemer med at få den på nu, så bare vent, til du kommer ud til grillen. Nu går vi derud. Sådan. Så er vi klar herude. Jeg har en grill stående på 270 grader. Der ligger en pizzasten herinde. Der skal den her over på. Forhåbentlig, så går det bare fantastisk. Det gjorde det med den første. Se nu der. Hvad vi har. Og derinde, så skal den have 7 minutter. Nu lukker vi. Så der lige bliver fred og ro til at bage. Cirka 7 minutter, men man skal altså holde øje med den fra, der er gået 5 minutter. Så jeg sætter timeren her til 7, og så kører det. Om lidt er der pizza. Nu har den fået 5,5 minutter, så lad os prøve at kigge til den en gang. Og den ser jo faktisk perfekt ud. Så den skubber vi op på spartlen her. Og så gør jeg altid lige det, at jeg børster det her mel ned, fordi det vil bare ligge og blive mere og mere brændt og give sådan en kedelig smag i bunden af pizzaen. Men så er det ind og have den skåret. Det er den færdige pizza, den skal vi lige have herover på pladen. Så får den et drys oregano. Og den der griner nu nede i mine bukser, det er altså uret, der fortæller, at nu skulle pizzaen have været færdig, men den var jo lidt før færdig end det. Det kunne man muligvis have gjort lidt mere elegant. Det valgte jeg så ikke at gøre. Men her har vi simpelthen den lækreste pizza. Med en bund, der er sprød og lækker. Fyld, der bare er fantastisk. Men det er selvfølgelig, hvad man er til. Husk at give mig et like. Og husk at følge min side også på Facebook, hvor du kan finde gamle opskrifter. Eller tidligere opskrifter i hvert fald. Og ja, ellers er der vist bare tilbage at sige god appetit.